Ja, det er Anders. Ja, goddag. Mit navn er overlæge Lindum. Jo. Jeg ringer fra Nykøbing Falster sygehus. Jo. Du var heroppe for en sterilisation den 21.3. Ja, det passer nok meget godt, ja. Jeg ved ikke, om du fik det at vide, men det var en lægestuderende, der foretog operationen. Nej, det kan godt være, jeg har fået at vide. Jeg kan ikke huske det i hvert fald. Det lader til, at han ikke har gjort det helt efter forskrifterne. Jeg har siddet og set en videooptagelse af operationen. Det er ganske almindeligt, at vi laver det. Jo, men jeg synes, du lyder ligesom Palle Bo. Ham kender jeg ikke. Jo, det gør. Det er ham fra radioen af. Nej, det lyder ligesom. Det er noget, min kone har fundet på. Jeg ved ikke, hvad du taler om. Har du oplevet noget kløe eller svige efter operationen? Ikke en almindelig kløe. Det er Palle Bo, der har ringet til mig. Ja, jeg kan gætte, men du står der også til at sidde, da jeg siger, gætte du det? Nej, har jo ikke en jordisk chance, så. Jeg kunne ikke stemme, fordi jeg hørte dig så sent som i morges i radio. Sagde Jonas.